ridt. Det gælder Team Tvis Holstebro i morgen i en, en kamp, der bliver lidt en stor kamp, fordi de indviger en ny arena derude. Også en, en gentagelse af pokalfinalen. Der er sket meget siden da. Hvad regner du med, det bliver for en kamp i morgen? Jeg tror, for os bliver det en skæbneskamp. Altså, det bliver nok ikke så kønt i starten, men jeg tror, hvis vi finder ind i kampen, så kan vi slå den lige så godt, som vi gjorde i pokalfinalen. I har fået trænet et par gange i den her uge. Hvordan ser det ud? Jeg synes, det går så rigtig godt ud. Vi har snakket om tingene, hvad vi skal forbedre, og vi har også vist på banen, at vi kan, så jeg håber, at vi også kan vise det i kampen i morgen. Og hvad med dig selv og fysikken? Hvordan går det med? Jamen, jeg kan stadig mærke, at jeg mangler de tre ugers træning, men det bliver bedre og bedre, og skulderen er næsten på plads igen. Jakob, I spiller mod Team Tvis Holstebro i morgen og formåede at sætte hold til at spille 7-7 i dag. Hvordan står I rustet til den opgave i morgen? Ja, men det begynder jo efterhånden at lysne og gå i den rigtige retning. Det er der ingen tvivl om, at det her med, at vi får flere med, og vi har kaldt en enkelt herrespiller med ind i dag for at være sikker på, at vi kunne spille 7-7. Men det går i den rigtige retning. Jeg synes også, vi har fået bearbejdet nederlaget fra forleden fornuftigt og har fokuseret på meget på kampen mod Tvis. Og hvad er det så et fokus, der skal til, og hvad gør I for at spolere indvielsesfesten i Gråkær Arena i morgen? Der er ingen tvivl om, at defensivt bliver en vigtig post for os. Og så må vi jo sige, at hvor vi tidligere på sæsonen har været rigtig gode til at lave mange mål, så er det jo noget af det, vi har fokuseret en del på her de sidste 14 dage, netop at komme til at lave mange mål igen. Og det her med at få timingen, indbyrdes forståelse af timingen blandt spillerne til at blive optimeret, primært i vores angrebsspil, det har der været en del fokus på, og det synes jeg egentlig også ser ganske fornuftigt ud.